alle sammen og hjertelig velkommen til Phoenix YouTube-kanal. I dag der skal vi kigge på et produkt fra Logitech. I dag skal vi nemlig kigge på deres tastatur G213, som er et meget simpelt, stilrent tastatur med RGB-lys, som I også kan se. Prisen på det her tastatur er 649. Det vil sige, at det er i den lidt dyre ende, men skal vi se, om man får det, man betaler for. Lad os komme i gang. Unboxing. Ej. Her har vi altså tastaturet. Det ser fint, stilrent ud. Jeg kan faktisk godt lide det. Der er sådan lidt glossy finish her på toppen, og så er det matte finish her nede på selve her, hvor tasterne sidder. Så slipper man for en masse fedtfingre og sådan noget. Der er faktisk integreret wristrest, som er lavet samme materiale som det her. Som sagt, så er det altså RGB, du har mulighed for at skifte imellem 16,8 millioner farver. Det vil sige, der er rig mulighed for at customize i forhold til dine behov og hvad du godt kan lide af farver. Det er Logitech's egen mechanical switches, der sidder på. De føles rigtig, rigtig lækkert at trykke på. Det larmer ikke særlig meget, som I måske kan høre. Det føles sådan rigtig, som om man trykker en god bums ud. Det føles rigtig, rigtig lækkert at trykke på. Som I nok også kan se oppe i toppen, jamen, så er der nogle forskellige multimedia-knapper, hvor man har mulighed for at starte og stoppe en sang, skifte sang, stoppe, pause, mute. Altså når du har mulighed for en controller til noget lys, sådan så du kan justere det. Og så er der selvfølgelig numpad og alt sådan noget. Jeg tænker måske, at vi skal være lidt frække og sætte det til. Jeg har nemlig snydt med en USB her. Nu ved jeg ikke, hvor meget I kan se lyset, fordi jeg har rigtig meget lys inde i det her studie her. Men det skifter farve, det ser super lækkert ud. Det er kun selve skriften her, man kan se, der bliver lyst op. Det er ikke det her fuld RGB-mode, hvor man også kan se det her i kanterne og sådan noget. Ellers så ser det super fedt. Rigtig høj kvalitets farve, kan jeg se. Det er noget lækkert lys, de har brugt her. Og som sagt, så føles det altså rigtig godt at skrive på. Jeg synes faktisk, at den her wristrest, den er god. Den virker ikke som om, den er specielt hård. Hvilket er en fordel, og det føles altså også rigtig godt at skrive på. Det føles virkelig lækkert at trykke på. Det er nogle dejlige knapper. Du har selvfølgelig også mulighed for at justere her om bagpå. I kan også lige se bagsiden her. Den synes jeg er rigtig fedt lavet med de her streger her. Det ser meget nice og stilrent ud. Du har selvfølgelig også mulighed for at hæve den op, så hvis du gerne vil game med det. Og det står altså også rigtig, rigtig stille på bordet. Jeg ved ikke, om I kan se det, men hele bordet det rykker sig af rystet, så det ryger ingen steder. Jeg synes, det er en fin pris i forhold til, hvad du får. Du får altså RGB, du får et stilrent design. Du har mulighed for at skrue op og ned for dine ting. Med de her medietaster, der er også de her indikatorer på, når du har numlock og capslock og scrolllock og alt sådan noget til. Jeg tror, det var det her på den her lille unboxing og first look. Logitech er bare en sikker vinder. De laver altid nogle gennemførte produkter i høj kvalitet, og det her det er høj kvalitet. Det vejer ikke så meget. Føles en lille smule plastik, og det kan flexe en lille smule, men ellers er det et rigtig, rigtig lækker tastatur. Men jeg tror, det var alt for den her video her. Jeg vil sige tusind tak, fordi I så med. Hvis I har lyst til at tjekke tastaturet, jamen så er I mulighed for at tjekke det. Der vil være linket i beskrivelsen, og jeg er mulighed for også at prøve det i vores butikker. Vi har både en i Aarhus og på Frederiksberg, så er altid mulighed for at komme ind og se det i virkeligheden. Måske prøve det, eller så kan I tjekke det ud på hjemmesiden. Jeg håber, I får en fantastisk dag. Vi ses. Ha' det rigtig dejligt. Hej hej.